Hello? Jetzt ist es, glaube ich, so. Jetzt spiele ich unsere Reihe. Okay, muss ich über die Gönnin ändern. Die Beine liegen mir hier. Wie Sie gesehen haben, so der Sag mal, da hat der Ulf da. Ja, haben da. Ne, Mesken da. Der Gönnin. Ist schon gut, dass du deine drauf machst. Sehr gut. Kopien hätte ich nicht sehen. Was sagt der von denn der Piesk? Das ist mein Lung, wenn ich so scared war, da kommt ich nicht Piesk. Ja, gar nicht hoch. Ja. Oh, det er ikke noget skub af den. Det er så min. Det er så min. Altså, jeg har bedre verdener på en anden iPad. Meget bedre af den. Ja. Men vi bliver lige nødt til at spille den ind. Fordi det her... Altså, skal vi dræbe en boss? Ja. Ej, ikke nu. Ikke nu. Jeg er først lige kommet ind. Jeg er tæt til min hus. Jeg vil lige se, hvor meget lille den skal være. Åh, ja! Den har vundet. Ja, det er helt sandt, at Terra har vundet. Det her, det så er min den private ting. Godt, du bliver helt ny på den. Nu tager den der. Nej, det godt. Vi ved ikke rigtig, hvem der er den bedste af os. Episode, som vi også skal lave med træet. Der får jeg måske lidt bedre ting, og det gør jeg også måske også. Ja, men må jeg få det lidt guld? Mm? Fedt, mand. Spar lige. Spar lige ind på den. Spar lige ind på boomerangen. Spar lige ind på en anden server. Jeg kan godt have boomerangen. Den her, den kan jeg godt se. Den var god. Hvad for noget? Kan du huske den gang, hvor du synes, du synes, den her den var dårlig, så du synes, at den var fucking god. Så brug den bare. Helt sådan. Ja, og så synes jeg. Ah, I, den var mega, mega god. Ja, men jeg gad ikke give den tilbage. Ja, så fik jeg så en. Okay, jeg skal pøle. Hvad, du kan tjene to, hvad du? Ja. Den file. Det skal du Rasmus, der spiller. Nej, det skulle da mig, Vilas. Ja, men der er et eller andet andet fjols. Nej, det skulle mig på det her. Nå, bare okay. Altså, det her så, det er den verden. Det er den bedste af vores verden. Det er den her.
trykket på min skærm på, den er spurgt. Den bliver sort. Har det? Så kan den da gøre også godt for en lang tid. Så prøv du. Prøv du. Prøv du. Du vil lige lave dig. Vi hører igen. Jeg putter lidt meget. Okay, det er sjovt. Altså, har du set? Har du set nogle røde diamanter? Nogle røde diamanter? Altså de der røde. Ja. Hvis du havde, så kunne vi lave slime også. Okay. Men det har jeg altså ikke. Hvor så du nogle hjernesko? Ikke noget, at ligge lige derhenne. Jeg tror, jeg kommer til at tage med dem. Nej, det er nok der kommer til at tage dem. Ja, det har jeg. Det er dem der. Død! Kan vi gå ned og meget mere skørt her? Tak, at den kommer i dag. Vi kan jo ikke dræbe dem med. Det er det meget bedre. Party. Det er for lidt. Jeg står lidt beskyttet huset. Hvor de står og dræber dem med en pickaxe? Ja, jeg står og dræber dem med en gun. Jeg kan begynde at skyde lidt meget. Jeg har faktisk lige skrevet mig til. Så, det står. Så langt sad jeg til, at jeg går til den. Så skal du i hvert fald bare lade være med at lyve. Okay. Hvor skal du have lidt, baby? Jeg skal bare stå her. Det er snød. Jeg har ikke så mange liv. Det er små. Jeg kan dræbe dig på en. Hvad? Hvad er det? Slå den fra nu. Nej, ikke den fra. Nu er det min død, så jeg dræbe dig. Jeg prøver at dræbe på dig. Okay, så dræbe den. Wow. Hey, det er for lidt. Ah, jeg er tilbage i skjulet. Så tør du jo ikke at komme forbi.